I 1972 begyndte en vision at tage form. En vision om at skabe en virksomhed bygget på faglighed og ekspertise. En virksomhed, som kunne blive markedsledende leverandør af silikone, teflon og procesbånd. Denne vision blev til Silkofa. Med den rette rådgivning og ekspertise kan vi hjælpe virksomheder med at få dækket deres behov. Vores mission er enkel. At være den pålidelige partner, som altid leverer de bedste løsninger til vores kunders unikke ønsker. Ved at kombinere vores dybdegående viden om vores produkter med en fleksibilitet, gør det os i stand til at levere præcis det, vores kunder har brug for. Vi lytter, vi rådgiver, og vi leverer. Hver gang. Lad os sammen skabe fremtiden. En pålidelig løsning ad gangen.